YOLO ikke alle år siger. Det er overhovedet ikke mening for mig. Altså hvis man siger YOLO, og så bare gå ud og købe ind eller andet, så passer man jo ikke til det ene liv, man har. Det er ikke mening. Nej, jeg er helt enig. Ej, jeg synes ikke, det giver mening, fordi du bliver nødt til at tage nogle chancer i livet. Det er ikke noget bare at gå rundt og passe på det. Det er jo ikke sikkert, at du dør af det. Jeg synes ærligt, det giver bedre mening som YOLO som en reklame for en cykelhjelm. Altså, du passer på livet. Du tager ikke nogen chancer på den måde, at du risikerer det. Selvfølgelig skal du stadig leve livet. Du skal passe på det, du har. Jeg er fuldstændig enig. Hvad gør vi, når vi går affald? Du skal ikke gøre det andet ved det. Du kan ikke bare leve det. Vi skal altså lige have fået fikset. We gotta go home. Hvad skal vi få ordnet det der? Ja, burde vi nok. Hallo, gutter. Jeg har sådan en her. Hey, Miss Puma, har du set den der Grease? Irriterende. Har du ikke lige vasket bil? Jeg har lige vasket den. Hvad var det, du spurgte om før? Det er den der Grease, har du ikke set den der film? Nej, jeg har ikke fået set den endnu, mand. Nej, for helvede. Det må ligge. Nå, skal vi lige fjerne? Ja, der må vi nok hellere.